Er det ikke tid til at kassere de gamle telefonordninger og få en løsning, der er mere fleksibel, nemmere og billigere? Med 3 Switch kan I undgå de dyre dobbeltabonnementer. Hver medarbejder kan nøjes med én telefon, der kan klare det hele. Og fordelene er mange. Opkald kan stilles videre direkte fra mobilen, uanset hvor det modtages. Så kan receptionisten tage mobiltelefonen med sig og viderestille opkald som normalt, uanset om hun står i kopirummet, i kantinen eller er på gaden for at hente noget. Hvis ikke I vil modtage opkald, indtastes det bare i telefonen. Så kan receptionen med det samme se, at I ikke kan træffes via opkald, men skal kontaktes på andre måder. Hvis I ikke har en receptionist, kan I med en svargruppe sende indkommende opkald videre fra telefon til telefon. Så er I sikre på, at der næsten altid er i hvert fald en, der har tid til at tage telefonen. Og for nye kolleger tilmeldes de bare ordningen. Det er helt enkelt og fungerer med det samme. 3 Switch kræver ingen ledninger, apparater eller noget som helst andet. Det bliver ganske enkelt ikke enklere. I bliver 100% mobile og sparer samtidig penge på etablering og abonnementer. Ring til os på 70 313 300 og hør, hvordan I får 3 Switch.